Flora. Sofie! Sorry, jeg kom for sent. Jeg skulle lige af med min Tinder-date. Fuck, han var nasty. Hvor er du vild, mand. Hvad er det, sådan en tredje Tinder-date den her uge, eller sådan? Ja, det tror jeg. Prøv, vi skal på dobbeltdate. Der er gratis mad og drikke, og så kan vi bare skrive bagefter. Har du hørt om den der nye Netflix-film, der er kommet? Det kunne være, vi kunne mødes i weekenden og se den. Ja, jeg skal til Olivers fødselsdag fredag, og så lørdag skal jeg i byen med Camilla og pigerne. Men hvorfor tager du ikke med? Vi kan mødes og gøre os klar sammen, og så kan vi tage til forfest hos Camilla, inden vi tager i byen. Flora, kom nu. Du trænger til at komme lidt ud. Du kan ikke bare gemme dig på dit værelse hele tiden. Jeg gemmer mig ikke hele tiden. Du ved godt, jeg bare ikke er så vant til det der med at tage i byen og drikke, som du er. Men en gang skal jeg jo være den første, og det bliver godt. Prøv, jeg er der sammen med dig, og jeg lover dig, at vi skal bare hygge og danse. Kom nu. Okay. Fedt, Flora. Du har sikkert ret, men det er også noget tid siden, jeg sidst har set pigerne. Ja, prøv, jeg skriver til pigerne med det samme. Ej, føj for den, Sofie! Hvad har du lige puttet i den? Slap nu af. Den er jo ikke engang stærk. Jeg har endda puttet mindre vodka i, end jeg plejer. Okay, hvordan ser jeg ud? Hvor ser du godt ud? Jeg vil ønske, at jeg vidste, hvordan man lægger make-up på sådan der. Men skal jeg ikke lægge make-up på dig også? Jeg lover dig, at det ikke bliver ligesom dengang i børnehave. Kan du huske det? Om jeg kan huske det. Jeg tror, min mor stadig har de billeder der, og jeg ligner bare den største klovn. Jeg henter lige min toiletflaske. Vent der. Så, nu skal jeg sørge for, at det bliver fucking lækkert. Har du egentlig hørt, at Frederik og drengene kommer i byen i aften? Mener du det? Ja. Skal jeg ikke være din wingman? Du har sgu da været forelsket i ham siden, hvad? 7. klasse eller sådan noget? Nej, det har jeg nu ikke. Hold nu op, Flor. Nogle gange, ikke? Jeg tror jeg faktisk, jeg kender dig bedre, end du selv gør. Altså prøv at høre, selv hvis jeg var, så ville jeg altså ikke turde snakke med ham alligevel. Skal jeg fortælle dig en hemmelighed? Efter 10 shots, så tager man alt. Hold nu kæft, hvor er jeg god. Prøv lige at kigge dig selv i spejlet og nyde mit mesterværk. Er det ikke pænt, eller hvad? Jo, men synes du ikke, det er for meget, eller hvad? Jeg ligner jo næsten ikke mig selv. Du er slet ikke vant til at have så meget på. Prøv, du er totalt fuckable nu. Fuckable? Ja. Når Frederik han kommer til at se dig, så vil han så meget bukser på dig. Ej, du er for meget, altså. Godt. Skal vi komme i gang? Pigerne venter på os. Men først skal vi lige bunde vores drink. Jeg tror altså ikke, jeg behøver mere af den der. Jeg tror, jeg simpelthen har fået nok, så jeg gider ikke rigtig bunde den. Jamen, så kan du have drukket den, imens vi gør os klar. Kom nu. Ja, det er også rigtigt nok. Ja. Klar? Ja. 1, 2, 3. Hej piger! Hej Sofie! Det er dejligt at se dig. Ej, hvor var det dejligt, du kom. Ej, det er så dejligt. Flora! Ej. Har jeg noget at drikke? Ved du hvad? Ej, jeg er pissestiv. Jeg er pissestiv. Vi har også ved du hvad? I tager jeres ting af, smid dem her. Pigerne sidder derinde. Vi skal så meget vi er pissestive, og vi har det pisse sjovt. Vi har allerede gang i et drukspil, og vi skal være så stive, og vi skal bare i byen, okay? Ja, kom. Piger, skal vi ikke spille et drukspil? Vi skal have Flora her lidt i gang. Hun skal nemlig score Frederik i aften. Ej, det skal jeg ikke. Jo, du skal. Han er sgu da fucking lækker. Jo, det. Go for it, girl. Godt, men men så spiller vi bustur, og Flora, så starter du. Jeg kender ikke hele reglerne. Nej, det finder du hurtigt ud af. Du skal basically bare drikke. Sofie, jeg tror altså ikke, jeg skal have mere. Vi fik allerede en masse at drikke, inden vi kom herhen. Slap nu lidt af, Flora. Prøv nu bare at slappe af og have det sjovt for en gang skyld. Det dør man altså ikke af. Skål! Skål! Lukker alt ud og tømmer mit sind, kigger ikke tilbage. Det er det, jeg vil finde. Har det bedst lige nu med høj musik.
har det ikke så godt. Kom med. Hvad? Klarer du den? Det er skide godt, Flora. Det er altid godt med en TO. TO. Ja. En taktisk opkastning. Ja. Prøv at man får det så meget bedre, så er der altid plads til mere. Okay, piger, lad os lave en challenge på vejen. Jeg starter. Flora, du skal gå over til ham der og bede om hans telefonnummer. Det kan du sgu da selv gøre. Ja, men nu er det dig, der fik en challenge. Og ellers så må du bunde din øl. Hold kæft, hvor er du kedelig, Flora. Hvor der kunne fandme lige godt være blevet hjemme og strikke dine små halsbåndsbøder, ikke? Fucking skid. Ej, ved I hvad? Fuck det. Jeg gør det. Hold kæft, mand. Det var næsten for nemt. Sofie, jeg tror altså, jeg går hjem nu. Hvad fuck mener du, vi er her nu? Jamen, jeg har det bare ikke så godt. Prøv, nu går vi ind, og så fester vi, og så får du det bedre. Det lover jeg. Er du overhovedet klar over, hvor dårlig en veninde du har været i dag? Jeg prøver bare at hjælpe dig. Hjælp mig! Når jeg ikke engang har bedt om din hjælp. Det eneste, du har gjort, er bare at presse mig hele tiden, og ikke respekteret det, når jeg har sagt fra. Altså, betyder det mere for dig at hele tiden tage ud og feste og drikke dig helt vildt stiv nogle gange? Hvis det betyder mere for dig end vores venskab, så tror jeg altså ikke, jeg kan det mere. Flora. Kom nu med på dansegulvet, Sofie. Du har stået her hele aftenen, og du er pissekedelig, mand. Ja, jeg kommer lige om lidt. To